For cirka 3,5 år siden, der valgte vi at tage den beslutning her i Metro Service, at vi ville skifte vores vaskemaskine ud. Vi ville have en, der var mere energibesparende og vandbesparende. Og i samråd med det, der skifter vi også vores rensningsanlæg ud til et biologisk rensningsanlæg. Så på de 3,5 år har vi sparet omkring 45% af vores udgifter til vand og til vores elforbrug på vaskeanlæg og på det biologiske rensningsanlæg. Vil du have, jeg viser en? Ja. Jeg har faktisk en lomme. Jeg render altid rundt med en. Sådan en lille blå fætter her, det er en biologisk svamp, vi har i vores brøndsystem, som der renser vores spildevand. Der bliver tilsat ilt, og i det øjeblik svampene får ilt, så går de i gang med at æde alle organismerne i vand. På vores vaskehal herude på metroen, der bruger vi ca. 500 liter vand på hver vask, vi foretager. Og de 95% af de 500 liter, dem genbruger vi igen. Og de sidste 5% sender vi ud til offentlig kloak. Vi har her vores voks, som vi bruger i slutskyld på en togvask. Voksen har jo den fordel, at vandet glider lettere af togsættet og løber ned i vores brøndsystem. Et togsæt, hvor man ikke bruger voksprodukter på, kan hurtigt bortslæbe ud af vaskehallen en sted med 100-150 liter. Ved at bruge voksen her, så bliver vores vand ind i vores vaskehal og løber tilbage til vores biologiske anlæg igen og bliver renset en gang til.